der nogen for bruger, der spawner? Får du screenshot? Tag de boller røven, ellers får du på en band, jeg er ligeglad. Yo, gik fra bund til top som telepati. Succes kom ind i maskinen. Vi er rundt i hele regimet. Du ser det ud, hvor du er helt præcis. Vi er koldt, det kan ingen man sige. De hylde var ligesom det princip. Der var ingen empati. Nu er det gået spis som det kantin. Hold min kort tæt som et korset. Hvis skat spørger til mine luner. Jeg er dem død før de checkboxer. Se cargo ligesom jeg hoover. Altid på min duber. Kan ikke tabe minutter. Hver dag ned i mudder. Nu er vi banebrydere. Bror man han kender værdier, han henter papirer, selvom det er stress. Blev ikke skabt til en B-rang, vi op det til vi fald. Hun spørger mig hvad jeg tjener, da tjener kom ind med salg. Jeg topspiller på landkortet, det er top bitter.